I dag skal vi se på et uhyre interessant fænomen, som har optaget videnskaben gennem årtier. Det, der populært kaldes den lille forskel. Den er 17,7%. Det afspejler sig jo også i samfundets indretning, blandt andet i forhold til, hvordan vi aflønner mænd og kvinder. Men det er der som sagt ganske simple og naturlige grunde til. Det er dem, vi skal se på nu. Mænd er gennemsnitligt 15% højere end kvinder. Mænd er rundt regnet også væsentligt rundere end kvinder. Her taler vi om over 20%. De fysiologiske forskelle har derfor en voldsom indflydelse på den måde, mænd er tvunget til at leve deres liv på. Mænd bliver således nødt til at drikke ca. 15% mere alkohol end kvinder for at opnå den ønskede effekt. På grund af den mandlige fysik er mænd tvunget til at køre større biler. De koster mere i benzin og er sværere at finde parkeringspladser til. Derfor har mænd også brug for væsentligt mere hvile end kvinder. Her taler vi om op til 14%. For at underbygge de allerede fremlagte data, skal vi nu se på et lille forsøg. Vores 2 forsøgsobjekter er søskende, og de har fået præcis samme opdragelse og indtryk fra deres forældre. Lad os først se, hvad der sker, når vores kvindelige forsøgsobjekt får en mindre lakrids end hendes lillebror. Hvorfor har jeg fået den mindste? Vi kan se, at hun til at starte med virker skuffet, men efter få sekunder sætter hendes naturlige instinkt ind, og hun affinder sig med situationen, fordi hun indser, at hun fint kan klare sig med en mindre lakrids. Lad os se, hvad der sker, når vi forsøger det omvendte. Her ser vi tydeligt, at drengebarnets naturlige reaktionsmønstre træder i karakter med det samme. Det er snyd, hvorfor skal du have mere af mig? I modsætning til det kvindelige forsøgsobjekt falder han ikke til ro. Tværtimod. Situationen går i hårdknude. Der er ikke noget at gøre. Drengen skal have den største lakrids. Der er med andre ord en naturlig forklaring på, hvorfor mænd skal have mere i løn end kvinder. Det er da både rimeligt og fair.